Har du ringet til blikkenslægeren? Mhm. Nå, hvad sagde han så? Hvem? Blikkenslægeren. Hvad er der med blikkenslægeren? Jeg ved godt, når jeg sidder og lægger den avis, Viggo, et øjeblik. Jeg spurgte om du havde ringet til blikkenslægeren. Hvorfor i alverden skulle jeg ringe til blikkenslægeren? Hvorfor du skulle ringe til blikkenslægeren? Nu må den have været ud til de 3 måneder. Nå, ja, jeg var også ved at ringe til ham forleden, men så blev jeg enig med mig selv om, at når han nu alligevel skulle komme, så kunne han lige så godt tætte den gamle håndværsker op ude i hobbyrummet. Ja, hvad så? Hvad så hvad? Har du så ringet til ham? Nej, fordi jeg skal først have sat en træplade op, så han kan montere vasken på. Har du så ringet til snedkeren? Nej, så noget kan der lave selv. Man kan virkelig spare mange penge ved at lave det selv. Håndværkere, de er dyre. Jo, men skulle du så ikke sige at få sat den plade op? Din bror, han har en masse gammel træ ude i baghaven. Jo, det har jeg også tænkt på. Men skulle du så ikke tage ud og hente det? Det er garanteret hjemme nu. Ja, det kunne vi selvfølgelig godt have gjort. Men jeg kan altså ikke sætte tagbagagebær på bilen nu. Hvorfor ikke det? Fordi der mangler nogle beslag. Beslag? Dem købte jeg dig til dig, inden vi tog på påskeferie. Nej, du gjorde ej. Det var skruer. Nå, jamen det fungerer da fint. Nå, gjorde det. Hvad er der så i vejen? De faldt af. Hvorfor det? Fordi der manglede nogle beslag. Har du så købt dem? Hvad for nogle? Beslagene. Nå, beslagene? Nå, nej, det har jeg ikke. Var det så ikke en idé, at du gik over til Isenkræmmeren og købte nogle beslag? Jo, jo, fin idé. Det kan du gøre på tirsdag, nu du alligevel er tidlig fri. Nej, der skal jeg til tandlæge. Skal du til tandlæge? Mm. Hvad tid? Wow, det ligger ikke helt fast. Det ligger ikke helt fast. Nej, jeg skal jo lige have snakket med ham først, ikke? Fremragende. Hvilket initiativ. Hvis nu du alligevel kommer forbi en Isenkræmmer, kunne du så ikke lige smutte ind og købe nogle beslag, så vi kunne få lavet den tabekasse her? Så vi kunne få hentet de træ, så vi kunne sætte den plade op, så vi kunne få lavet den vask, så vi kunne få ringet til den blikkenslager og få lavet den hen, der har været i stykker i 3 måneder? Nej, det kan ikke betale sig. Betale sig? Og hvorfor det? Ja, fordi jeg kan få betalende meget billigere, hvis jeg køber dem brugt. Hvor? Hos blikkenslageren. Var det så ikke en idé, at du ringede til den blikkenslager nu? Jamen, det var ved for en dag. Men så var det, jeg kom til at tænke på, at når han nu skulle komme alligevel, så kunne han lige så godt tage den gamle vask op ude i bryggerset. Med hobbyrummet ude. Så kom jeg i tanke om, det kan han jo ikke, før jeg har sat den træplade op. Og så faldt det mig ind, at træ manglede og ligger ude hos min bror. Og så tænkte jeg mig selv, så må du købe ud, men jeg kunne ikke få bare tagbagageværen på, forstår du, fordi der mangler nogle beslag. Og så var det, jeg kom i tanke om, at de beslag kan jeg få meget billigere, hvis jeg køber dem brugt hen hos blikkenslageren. Og så kom du i tanke om blikkenslageren. Hvis han skal have ulykke, så kan han lige så godt sætte den vask op ude i hobbyrummet. Men så kom jeg i tanke om, at jeg mangler en træplade. Og den kunne jeg jo ikke sætte på, fordi træet ligger ud. Nå, for øvrigt kan det hele være lige med, jeg skal jo til tandlægen.